I hjertet af Københavns travlhed, bag gule mure i rolige omgivelser, hviler Hans Scherfig. Manden, der med pen og pensel udfordrede samfundets regler. Tag et afbræk fra hverdagen og kom godt ned i tempo. Hans grav på Assistenskirkegården er markeret med en skildpaddeskulptur. Her kan børn og familier lege frit, hvad der ellers ved enhver anden grav kunne virke upassende, bliver man her en glædelig del af Scherfigs univers. Hans Scherfig blev født i København i 1905. Som forfatter, kunstner og samfundskritiker brugte han satire og humor til at udfordre uretfærdighed og magtmisbrug. Mest kendt for romanen Det forsømte forår, der kritiserer det autoritære skolesystem. Men Scherfig var mere end kritik. I hans malerier skildres et utopisk samfund med lighed og frihed, hvor dyr lever fredeligt i harmoni. Skildpadden er med til at afspejle Scherfigs samfundssyn. Hans budskab lever videre som et kulturelt aftryk, og er en oplevelse til glæde og gavn for børn og voksne i Assistenskirkegården.